Sig hej til vores hovedperson Viggo. Viggo vil gerne have et fedt job. Præcis hvad det skal være, ved han dog ikke endnu. Viggo skal til at vælge gymnasium. Heldigvis har faster Jytte allerede besluttet, hvilket gymnasium han skal vælge. Du skal på alment gymnasium, ligesom din farfar og din far og din onkel. For handelsgymnasiet er jo ikke alment dannende. Men der tager faster Jytte fejl. For handelsgymnasiet er det moderne gymnasium. På handelsgymnasiet synes vi, at Obama er lige så interessant som Aristoteles. Vi mener, at international økonomi er vigtigere end oldgræske vaser. Og vi tror på, at det er mere alment dannende at forstå finanskrisen end 30-årskrigen. Faster Jytte er stadig skeptisk. Men bliver du så ikke købmand? Igen tager faster Jytte fejl. En studentereksamen fra handelsgymnasiet giver adgang til lige så mange uddannelser som STX. Faktisk læser de fleste fra handelsgymnasiet i Skive videre, og de bliver alt lige fra journalister til jurister, direktører og lærere. Så faster Jytte kan sove trygt om natten. Lille Viggo kan blive lige, hvad han drømmer om.